Okay, velkommen tilbage gutter og putter. Mit navn er Fondok. I dag der lærte jeg om smokes i DDoS 2. Utrolig nyttig information, når man er en noob ligesom jeg. Jeg håber det her det hjælper dig til at spille meget bedre i Counter-Strike. Så jeg håber du nyder videoen. Vi ses. Du skal købe den her rækkefølge, skal du tænke på, hvis der ikke er andet. Du skal okay. I hvert fald have to flashbangs, hvis du kan få fat i det. Eller en flashbang og en smoke. Flashbangs, ja, okay. Og smoke er altid bedre end din almindelige nade. Ja, okay. Men skal jeg købe det før jeg køber gun, eller efter? Nej, efter. Det er kun, ja, okay. Hvis du ikke er rød. Og det er sådan noget, eksempelvis du vælger, har du penge. Det kan være vigtigere, det vil sige, at du kan i princippet købe nades, og så købe en galil i stedet for nades og en AK. Okay. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, ja, ja. Og det handler om, du kan bruge... Nu bruger jeg bare min, jeg skal lige have den der på... Ja. Du ved, hvordan man kaster. Ja. Bare kast, bare hvis du har nade, så bare kast den, for den ryger lige så langt som en flash, før den springer. Jeg har lavet en smoke. Jo, men den springer først længere, og så ligger den så. Det er nemmere, okay, med en nade, nemlig. En almindelig nade. Okay, jeg køber lige. Okay. Hvis vi bare stiller os, prøv at komme ned på midten, der er det lidt nemmere. Du kan se, prøv at kigge op i venstre hjørne, kan du se hvad der står der? Top of mid? Nå, ja. Det her, det bliver så kaldt top mid. Okay. Det er for folk ved, hvor de er. Så er der den her, den hedder normalt, når du snakker om, så bliver den kaldt palme. Jeg ved ikke hvorfor. Nej, okay. Men den bliver kaldt palme. Ja, okay. Men du kan nogenlunde, hvis du stiller dig hen til linjen her. Catwalk? Ja, det kaldes catwalk der. Korten kommer først op på den næste hjørne. Men prøv bare at kaste den af den. Altså bare sådan et klik, eller sådan bare, hold den nede? Bare klik normalt. Og der sker ikke meget om det. Så prøv at, hvad hedder det nu, at holde højre klik ind i stedet for... Nå, okay, så kan man kaste... Ja, så ej, hvor smart. Og så har du så et mellempunkt. Hvis du holder begge knapper ind, så kaster den nogenlunde midt imellem der. Ej, hvor fedt! Det vil, okay, sige, at du rent faktisk skal styre din nade. Ja, okay. Så kan man så lave alt muligt. Du kan eksempelvis, nu gør det bare med naden. Du kan eksempelvis lave det, der også bliver kaldt en god flash. Du kan lave sådan en her. Hvis du hopper samtidig over den lidt længere. Men du har meget mere kontrol over naden den vej igennem. Ja, okay. For eksempelvis kan jeg gøre sådan her. På det der også. Ja, nu kaster en flash. Okay. Hvis du står, prøv at blive stående derude. Okay. Og stille op på top med den. Okay. Det er også, hvis du kigger direkte på en flash, eller har den inde i dit vindue, så bliver du fuldkommen hvid. Okay. Derfor, hvis du ser en flashback komme, så skal jeg vinde 10 gange, så vender du ryggen til i den forstand, for så bliver du ikke hvid. Nå, okay. Og det er nemlig, nu står du deroppe, ikke? Ja. Nu bruger jeg en nade i stedet, men du kan se, hvis jeg gør sådan her, den vil du se kunne komme, det vil sige, du har tid til at vende dig. Ja, okay. Hvor, så jeg, det gør bare... her, hvor jeg gør sådan her i stedet. Okay. Den kan du ikke nå at reagere på samme måde. Det kaldes en pop flash. Okay. Og det kan laves på 1000 forskellige måder. Shit. Der er en pop flash, der eksempelvis går over midten sådan her. Der ramte forkert. Nå, oh, ja, okay, så kan... Du kan få den til at ryge ud gennem døren, nemlig. Ja, okay. Yep. Og så ser de, og så når de ikke at se den. Præcis. Der røg den ud. Fordi ja, så springer, okay, den lige her nemlig. Ja, okay. Det vil sige folk der enten står i CT for den her her og holder, eller står herover og holder. Ja, de får den. De når ikke at reagere. Og okay, så i stedet for jeg står bare bag kassen og smider den ind i væggen. Det er alt sammen omkring helt op til kassen heroppe. Men så kan de ikke se dig. Nå ja, okay, så bare væk. Ja, okay. Og så bruger du normalt klik. Okay. Ah, okay. Nice. Fordi så står folk og kan ikke nå at reagere, nemlig, og så har du åben. Nemlig den, okay, vej igennem. Ja. Og så er der jo også smokes, du kan på alle maps. Hvad betyder det? Hvis du prøver at komme med lang. Ja, jamen se, det er lang. Er det så herovre? Det her det er uden for lang. Okay. Vil du have det amerikanske, eller det engelske call, eller vil du have det danske call? Det her på dansk bliver kaldt bamsen.
Bamsen, okay. Ja, der er sådan nogle. Altså i dørene, dørene. Ja, det rum, der er herinde. Ja, okay. Det kaldes bamsen. Okay, og hvad kaldes det på engelsk? Der er det bare long doors. Okay, ja. Giv mig en. Det herude, det er lang. Okay, så det her, det er lang, okay. Ja, og det her nede, det er pit. Og det er sådan nogle, man bare sidder, men når man først har lært dem, så ligger det der bare. Og det handler om, du kan sidde, står du op på A og holder den derop. Hmm. Så var der nu, så folk, de ved ikke, hvis du så på B og du kalder, 3 long, så ved de, der kommer nogen lang, nemlig. For det handler om informationer, du skal vide, det er et holdspil, så du skal vide, hvor tingene ligger, nemlig. Ja, helt sikkert. Og så er der alt sådan noget her, eksempelvis, kan jeg lægge den her. Smoke! Der bliver ikke set for langt, der står derop, og den ligger til at dække af her. Nå, ja. Du kan se, nu ligger den dårligt, men du kan få en smoke til at ligge her. Ja, og så kan man gå forbi, eller hvad man ja, vil. Ja, præcis. Yes. Det er sådan nogle ting, der ligger hele vejen igennem. Ja, okay. Og der kræver det virkelig. Det er ting, man skal lære at kende, hvordan man skal bruge dem osv. Ja. Fordi nades kan redde dit liv. Ja. Du kan eksempelvis, hvis du prøver at gå ned på lang. Yes. Bare helt ned fra bunden, for den her kommer godt nok sent, men... Prøv bare lige. Prøv at se. Der kom en smoke. Den lå ikke rigtigt. Skød du den helt dernede fra? Ja. Du kan kaste stort set igennem det hele. Nå, derop. Ja, okay. Den lå også helvede, men du kan få den til at ligge sådan i døren, ikke? Ja, okay. Åh, så kan du... Okay, helt derovre fra. Der ligger tusindvis af smokes, og de finder... Dagligt finder folk nye smokes. Lige præcis, der er to af smokes. Der er nogle generelle, som du skal kunne lægge dem op i krydset, der hvor du krydser over, til se, over CC. Også nogle. Ja, okay. Der er en generelle smoke. Der den skal ligge nede i midten. Fordi så skal du stå rimelig langt oppe, for at du kan spot op på catwalken. Samtidig så kan du lægge en smoke her. Nå ja. Og så kan du komme forbi, så kan du komme forbi, uden de kan se. Shit, du lagde den. Du lagde den på. Og det kræver da godt nok øvelse, mand. Nej. Prøv at se, hvis du stiller dig her. Jeg står hernede. Der? Jeg står bare lige for at kaste den. Nå. Altså sådan en normal kast? Ja, ja. Der var ikke ned, men den virker stadig der. Okay. Og så kan du bruge sådan noget her eksempelvis, hvis du kommer herover igennem smoken. Ja. Der er eksempelvis. Den der. Den springer sig herop omkring. Det vil sige, at hele det her stykke bliver hvidt. Nå, ja, ja, okay. Fordi der kan stå en heroppe og vente på dig. Ja. Ja, selvfølgelig. Den kan smart. Så også stå hernede, herop. Så er det lidt mere skjult. Hvor var det du kastede? Du kastede... Jeg bruger bare væggen. Nå, okay. Det er da meget dårligt. Hvis du bare... Hvis du stiller dig herover omkring. Og bare lægger den der. Den vil også ligge det. Du kan så også komme fra korten eksempelvis her, ikke? Er du bange for, at der er en, der pusher langt ud og står her? Mm. Eksempelvis. Så kan du komme... Du kan se den der hernede. Det heroppe, den har en vinkel. Nå, ja, og så... Også der. Ja, okay, så rører den lige ind på der. Ja. Nice. Det er sådan nogle ting, man lærer. Og det er virkelig... Jeg ved ikke, om den lå ikke dybt nok. Det er fordi, du kan ligge i det her op fra. Jeg kan ikke få den lagt nu. Du kan ligge nogle smokes, der eksempelvis lægger af nede hernede. Nå. Okay. Fordi der er to måder, nemlig du kan smoke af her. Så du kan krydse her. Ja. Og så vinkel her. Her kan du stå og peak igennem smoken. Ja, okay, smart. Og så hvis og man så, kommer. Og så kan du lukke helt af her. Den kan du så ja. Se over. Men grunden til, at man ikke gør det så tit. Du kan stå i den her vinkel nemlig. Og holde. Det handler nemlig om, at du bruger dine smokes til at lukke så meget af som muligt. Ja, okay. Og du har så lidt at tjekke, uden du kan blive opdaget. Okay, det giver mening. Hvis vi hopper over på B eksempelvis. Her eksempelvis, der kan du en måde at komme ind, det er bare at lægge en simpel smoke sådan her.
Nå ja, fordi så lukker man ikke af. Der kan du okay. Så stadig have, du kan blive taget fra døren, du kan taget fra platformen, du kan taget fra bilen. Det er kun sejt, du lukker af. Eksempelvis for at tage bilen. Fordi så, hvis han holder nede, og du kommer op fra, så tager du ham ude fra, mens han ikke ved det. Okay, det skulle da meget smart. Det her, det er plateau. Platformen, ikke? Mhm. Og så er der bagerst, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men det er bare back plateau, mener jeg plejer at kalde den, her bagfra. Okay. Noget af det vigtigste, når man kommer ind og får B eksempelvis. Ja. Noget af det vigtigste, det er eksempelvis. I'm throwing smoke. Smoke døren. Okay. Push aldrig igennem en smoke, hvis du ikke ved, hvad du har med at gøre. Ja. Fordi at du kan ikke se noget. Prøv at se, hvis du bliver stående der. Ja, jeg kan ikke se noget nu, og du kan se mig fuldt igennem. Ja, okay. Kan du se, okay, hvorfor? Ja, 100. Ja, så er det nemt for mig at skyde dig, i stedet for... Præcis. Men, ja. Så man smoker der mange gange, og så ligger du 9-10 gange også en smoke op i vinduet, så de ikke kan pushe igennem her. Det vil sige i realiteten, hvis du bruger to smokes til at komme ind, smoker der, og smoker der, så har du 20 sekunder, hvor du delayer. Okay. Ja, men princippet, ikke? Ja. Der har du 20 sekunder, hvor du delayer. Okay, nice. Shit. Så kan man så lægge smoke sådan nogle smokes. Nu lige gider jeg ikke lægge den rigtigt, men du kan lægge se en smoke heroppe eksempelvis. For hvis du kommer op på plateau. Ja. Heroppe. Du kan se helt igennem. Ja. Det lader jeg mig heroppe. Beter den godt nok. Den lå for højt. Der er et bestemt sted heroppe. Nu kan jeg ikke lige huske, hvor det er, den ligger. Den lå for højt også. Den faldt ned. Du kan lægge en smoke heroppe, så du ikke kan peek igennem, når du kommer løbende ind. Okay, ja, så du kan godt se dem, du som kan se, altså fra du kan se plateau. Herfra, men de kan ikke se dig. Okay. Så kan man lægge smoke, som eksempelvis den her, prøv at gå ud på midten, eller ind i CT igen. Nå ja, så ligger du den der, så kan... Nå ja, så kan de ikke... Du kan se over den, men den anden så sig ind. Ja, okay, men man kan blokke herfra. Ja, det vil sige, du princippet, og lige står du forbi en smoke, så ved du, kan de ikke vide, om du er gået igennem. Nå ja, okay. Det handler om at bruge listefunktionen rigtig meget. Ja,